dag skal vi se på de her to specielle chokolader med brumbær og med chili. Derfor har jeg fundet nogle chokoladeelskere, som skal hjælpe mig med at smage på dem i en blindtest. Smager dejligt. Jeg er fan. Helt sikkert. Det smager ikke sådan vildt godt. Det var sådan lidt nødagtigt. Den kan jeg ikke så godt lide. Puha. Kan man få et stykke mere? Som I kan se, så er der tæt løb mellem chokoladerne. Men det var chilien, som stak af med sejren i sidste ende. Og næste gang, der skal vi se på, hvad der i virkeligheden er i de chokolader, vi spiser.